lidt sidelæns. Hvis han vil. DTC eller på samme stil, en rørgitterramme bil bygget op med en 2 liters motor. Men her er den lille M2, som også er en biler, der blev præsenteret sidste år efter min mening. Kører klart bedre. Det er faktisk en virkelig underholdende bil at køre. Meget levende, hvis man vil det, men også ekstremt stabil, hvis man bare skal hurtigt afsted, eller bare gerne vil hurtigt afsted. Det er virkelig lækker. Så der tager over 1000 omdrejninger, og det bliver aldrig kedeligt. Og her overhælder toppen så Aston Martin. Og hvis man er nu på en tur, så kan der komme lidt langt ud. Hvis man kan nås nu på det. Og køber en tur. Vi kører nu og en time fra med henblik på at samle så mange penge som muligt ind til det gode formål, som jo er, hvor vi sidste år samlede beløb ind. Jeg husker det ikke, men det var i hvert fald en rekord. Her hvor der er endnu en af de helt unikke biler, vi har med her i dag.
RX, tror jeg det er. Ja, det er jo også med delvis dansk ejerskab i det, at Jens Rune jo er aktionær i firmaet og faktisk deltager ret meget i arbejdet. Så vi kan ved i hvert fald. Det vil se noget af det vildeste, der overhovedet findes, så det må være noget af en overstadig hul i en sodavandsflaske og køre rundt i det her apparat på den her Vinewood-bane i dag. Fordi det her er jo et monster med over 1000 hestekræfter, alt efter hvilken konfiguration man kører i. Som må kunne lave hjulspænd i samtlige gear, hvis chaufføren vil det. Men så til gengæld formentlig også ret hurtigt kan få lavet noget aquaplaning på de der store dæk, som jeg tror er i hvert fald 35 cm brede. Ja, givetvis en af de dyre biler, men man kan komme ud og køre fra 1000 kroner. Det er jo mange penge, men som sagt, det går til et godt formål. Man får hele 3 oplevelser på 2 år. For Grønlandscenteret, hvor racerforiet holder til, og hvor man kan se bilerne her. Nu er de selvfølgelig ude på banen, men når de ikke er det, så kan man betragte dem udstillet. Og måske vende tilbage i morgen, hvor vi også kører racerforiet. Her får vi lige en kollega, Carsten Lemke, i baggrunden her. Han kan næppe følge med. Han har 350 heste. Til gengæld har han firehjulstræk i den blå Ford Focus der. Og det kan jo nok være en fordel på den regnvåde bane her. Ja, følger der med. Den sorte Koenigsegg, som jeg nu også må sige, at jeg personligt vil være en lille smule ængstelig for at teste rundt på banen her. Virkelig velkørt. At den har fået firehjulstræk. Motoren, som jo tidligere var den 5-cylindrede Volvo-motor, det er nu en 2-liters turbomotor med 350 hestekræfter. Styring gør, at man kan simpelthen vælge et program, som gør det let at drifte med.